hæftig strøm, men i aften bliver det virkelighed. FC Nordsjælland får sin debut i den største af alle ligaer, nemlig Champions League. Og tusind tak til jer hardcore fans her, og velkommen også til dig, Ole Krohn. Og velkommen også til dig, Hasse, og velkommen til Pelle. Tak. I er tre meget lykkelige mænd. Også lidt bekymrede mænd, måske skulle jeg sige. Og først og fremmest super hardcore fans. Altså, kampen her bliver spillet. Der bliver fløjtet om et par timer. Hvordan har I det lige nu? Ah, det er med sommerfugl i maverne. Altså, når man kigger på det her, så skal man jo gentage miraklet fra det her fuldstændig fantastiske mesterskab, som lige er blevet sunget så smukt ind. Altså, en lille bitte klub kommer helt fra neden af. Jeg har stået deroppe utallige gange. De har været nummer sidst i Superligaen, og så går de altså hen og vinder det hele. Det har været helt fantastisk. Og det er altså det mirakel, der skal ske igen. Nu er de bare op mod nogle af de helt store drenge, det her. Det er Ukraines rigeste mand, der er den her klub. Billetter dernede koster 15 kroner for at komme ind. Der bliver mange lokale tilhængere. Han er ligeglad med indtægterne. Han er fyldt med kul- og stål-milliarder, som han putter i det hold. Så det er en kæmpemæssig modstander. Har købt super mange dygtige spillere. 9 brasilianere. Nogle af dem har det lyder som om, du allerede ved at tale for, at det er helt i orden. Vi taber 10-0 eller sådan noget. Det bliver i hvert fald svært. Men prøv at høre, skal vi ikke lige skrue tiden tilbage til den 23. maj, hvor I jo kvalificerede jer til Champions League? Prøv lige at se, det kommer her. Altså, der var jo ikke mange, der troede, at det her skulle komme til at ske. Hvad betyder det, Hasse? Hvad betyder det for dig, at det endelig... Altså, det er simpelthen en drøm, der er blevet til virkelighed. Det er stort, fordi det hele startede sådan set med, at vi kommer helt ned fra første division. Første gang, vi rykker op i Superligaen, får vi bronze. Siden da ved jeg godt, det er gået ned ad bakken, men... Men se nu der. Ja, for sanden, det er stort. Pelle, I to, altså I er jo tvillinger, og I har spillet i klubben, siden I var nogle små drenge, og er jo også med her i Dynamo Nord, som er sådan en uofficiel fanklub, kan man sige. Hvordan har stemningen været i klubben efter 23. maj, hvor I kvalificerede jer? Altså, nu er det rigtig god. Især blandt venner og sådan noget. Vi har klædet os til alle kampene, hjemmebane samt udebane. Vi er begyndt at planlægge, hvordan vi skal komme til de forskellige lande og se fodbold. Altså, det er rigtig fedt. Så I er ikke bare nogen, der sidder og ser det på tv? Nej, vi skal afsted. Det skal vi da. Vi skal ud til dig. Ja, det skal vi. Ole, i aften, der skal de jo spille mod. Nu skal jeg se, om jeg kan sige det rigtigt. Shakhtar Donetsk. Det ligger meget fint. 10 point for den. Godt. Hvordan skal du se kampen? Under hvilke omstændigheder? Ej, jeg er jo lidt mere malig end de der gutter, så jeg har og en kvinde der. Så jeg tager hjem og kigger, og så kan det være, der bliver til et enkelt glas rødvin. Og så sidder man der helt ude på stolen, og så håber man på, at man skaber miraklet. Og det er klart, at man er nødt til at være hardcore fan, men jeg er altså så modsat jer, tror jeg. Jeg lægger mig meget, meget lav i forventninger. Jeg har et tal herinde på, hvad jeg tror, den bliver. Vil du og så sige alt det? Bedre. Ja, det vil jeg gerne. Jeg tror, den bliver 0-6. Det er simpelthen noget med hensyn til at... Det er sådan med hensyn til simpelthen at centralisere nervesystemet. Det vil sige, 0-3 er en succes, 0-0 er en sensation. 2-1, jamen så er vi på vej i Champions League-finalen. Så sådan har jeg det bedst. Er I enige med ham i det? Slet ikke. Hvad er jeres bud? Jeg vil sige, uafgjort derovre, det er stort. At tabe, det er ikke acceptabelt. Nej, så er det sagt livet. Og hvordan skal I se kampen i aften? Vi skal ned i FCN-baren, som ligger omkring stadion, og så er vi en masse venner og bekendte, som samles der og skal se noget bold. Ja. Og drikke nogle bajer, bliver der sagt heroppe fra lægterne. Det forlyder jo, at deltagelsen i Champions League betyder, at der bliver lagt 150 millioner kroner i FC Nordsjællands kasse. Hvad kommer det til at betyde for jer? Altså, først og fremmest ønsker vi jo også utrolig meget ny megafon til Superligaen. Det er sådan, at vores gamle desværre går i stykker, så vi håber lidt, at de høje her i FC Nordsjælland vil lytte til vores ønske. Først og fremmest, derefter, så synes jeg ikke, man skal gå ud og øse dem, ikke? Man skal bruge dem fornuftigt, det er klart. Det er mange penge til en lille klub. Og hvad er fornuftigt? Det er ikke at gå ud og købe en eller anden stor spiller, og så tro, at det er vejen frem overhovedet, ikke? Det skal foregå stille og roligt. Hvad siger du? Hvis vi kigger på fodboldøkonomien, så er det helt rigtigt, hvad du siger. At det der med at gå ud og sige, nu er vi verdens bedste, vi kører lige 6 hurtige klassespillere og sådan hjemme. Det har man set i AB, kæmpemæssige huller i økonomien. Man har set Brøndby være ude og få køb sig. Det, der har været rigtig, rigtig flot ved FC Nordsjælland, det er, at man har taget alle de her sådan, talenter, som ofte har klaret sig elendigt i andre klubber, og så har man videre via et meget, meget dygtigt trænerteam bygget dem op,
Og lige pludselig har de fungeret fantastisk godt, så nu kommer de på landsholdet, og det er altså nogle folk, der ikke kunne kvalificere sig til at komme i Brøndby eller fast på FCK. Altså Morten Nordstrand for eksempel har kun blomstret i FC Nordsjælland. Og jeg tror, man skal fortsætte den vej, eller så ryger man direkte ned i baronens seng, og der er altså ikke så sjovt at være i et langt løb. De her råd er hermed givet videre, men ved I hvad, vi skal simpelthen slutte på et kampråb, og det er jo dig, der er Cabo, den der leder, så den slags, så værsgo. Cecilie Frøkjær, du er mit livs kærlighed. Cecilie Frøkjær, du gør min kæreste gravid. Cecilie Frøkjær.